Oplev Egyptens farverige kultur, mens du sejler ned langs Nilen. Et Nilkrydstogt er den ultimative måde at få et indtryk af det autentiske Egypten på afslappende vis. Skibet fungerer som et flydende hotel, og stemningen ombord er hyggelig. Fra soldækket kan du slappe af og studere det traditionelle Egypten. Bønder, der driver vandbøfler over marken. Glade børn og Nilens rige fugleliv. Du får mulighed for at opleve nogle af de største seværdigheder, når krydstogtskibet lægger til ved Egyptens store kulturskatte. Landet gemmer på nogle af verdens største templer, og du vil blive taget på en fascinerende rejse tilbage til oldtidens Egypten. Mulighederne for spektakulære ferieoplevelser er uendelige på denne smukke tur.